huske, da jeg som lille sad og så Bjarne Riis køre rundt i Dannebrog i Tour de France. Og det var jo den første inspiration til at cykling, det skulle være min levevej. Jeg elsker min Dannebrogs trøje. Den er ufattelig flot, og den er et symbol på, at jeg opnåede virkelig stort i 2016. Jeg føler mig stolt, og jeg føler, at det er et bevis på, at jeg er en af Danmarks bedste cykelryttere. Der er en vis respekt om Dannebrogs trøjen. Især når vi kører de udlandske løb, så kan man godt se, at man får lidt mere plads i feltet. Folk de genkender også Dannebro, og det er jeg bevidst om, og det er noget, jeg er virkelig stolt af. Men når jeg kører rundt i Dannebro, så kører jeg lige lidt stærkere, fordi jeg føler, at det giver mig måske ikke vinger, men det giver mig lige noget ekstra motivation til at gå dybt.